Hvad er det? Herr Harry Potter. Det må vel være mig. Jeg må hellere gå ind og tjekke det. Så ser når vi begynder. Bare begynd. Det her. Mrs. Granger. Det er jeg sikker. Jeg må hellere lige gemme det, så de ikke tager det fra mig. Sådan der. Mor, jeg går lige ind og læser det her brev. Nå, skal vi få kigget på det brev. Det er præcis min adresse, og der står også, hvor mit værelse eller pulterrum under trappen er. Hvordan ved de mon det? Står præcis, hvor jeg bor, hvilket... Det er virkelig mærkeligt. Hogwarts skole for heksekunster og troldmandskab. Kære Mrs. Granger, Kære herr Potter, vi ønsker at se dig her på Hogwarts skole for heksekunster og troldmandskab. de bedes venligst om at købe alle de ting, som står på. Semestret begynder den 1. september. Vi venter dig en uge, og ikke senere end den 30. juli. Er det her en joke?